Hej og hjertelig velkommen til en video her på min kanal. Vi skal lave en virkelig fed challenge i dag, eller det kan også blive dårligt for mig. Det kan også blive godt for mig. Hurtig forklaring. Jeg køber ting, og så skal det omkring de 100 kroner. Se om jeg kan sælge den til folk. Og hvis jeg kan få over 100 kroner for det, så beholder jeg bare pengene. Men hvis det er, at jeg tjener under 100 kroner, skal jeg betale min far tilbage. Hip med skejs, eller skal vi i gang? Værsgo. Hvad sker der? Hey, man må ikke mobbe sin kameramand. Det er det, de er til for. Det er blevet koldt, du åbner den der. Let's go. Så nu er vi her. Nu skal vi her. Jeg skal vi kan bruge penge. Ja, så må vi se, hvad der er. Der er en fiskestang. 5 kroner for en fiskestang. Den tager vi. Den kan vi sikkert godt sætte for et eller andet. Den vil ikke have en fiskestang. Der er ikke noget hjul med. Kan vi få noget flere? Vi lægger den så overvejer vi det. Jeg har brugt pengene på et eller andet, kan man sige. 5 kroner for en påfyldning. Den her, det er den restaurant, den tager vi. Den skal vi sælge. Oh my god. Jeg ved ikke, om I har været Kids Cool Shop for eksempel. Ikke reklamer eller noget, men har set sådan en her, der bare kan sige bum, som jeg kan se før. Her koster det simpelthen kun 25 kroner. Den tager vi. Og hvis vi ikke kan få den solgt, så beholder jeg den. Kameraudstyr. Ej, det skal vi bruge lige. My name is Peppa Pig. Ej, den tror jeg altså ikke, vi kan få solgt, kan vi? Nej, vi kan. Min søster godt give 10 kroner for. Den kender jeg også nogen, der godt blive glad for. $15 kroner, det vil min farmor måske godt ville have. Hvorfor? Okay, mange penge. Det vil min farmor ikke have, tror jeg. Selv hun vil have et krus. Eller ved du hvad, ja, det er min fars penge. Jeg får begge dele. Du skal da ikke blive spil. Ja, hvorfor skal jeg blive? Der er sådan lidt Paddington. Ej, Paddington skal blive. Jeg bremser min søster havde det, hun var lige nu. Den skal være kameramand, kan du lige nå? Far, kan du lige nå? Tak. Og nu til vi egentlig bare færdige. Vi har brugt over 50 kroner, 53, jeg ved hvad. 53 plus 3, det er 56 plus 9, hvad giver det? 56 plus 9. Det giver 65. Og du havde 100 kroner, så var du i hvert fald penge nok med. Ja. Ja. Har dem lige her. Du har dem lige der. Er det nogle gyldne sønner sammen? Nej, det er noget, jeg fik af min far, og det er ligesom sådan, at jeg skal tage de her ting, og så skal jeg prøve at sælge dem for mere, end det jeg har brugt. Ja. Og hvis det er, at jeg selv ikke kan få solgt for mere, end det jeg har brugt, for eksempel, hvis nu jeg solgt dem for 40 kroner, for jeg ved i hvert fald, det er over 50, så skal jeg give min far 100 kroner. Sådan der. Så blev det 63 kroner i alt. Ja. Og du havde 100 kroner der. 63. Så skulle du have lidt tilbage, har du meget. Det er meget, du skal have tilbage. 63. Nej, jeg har ikke. Så skal du have 37 kroner tilbage. Okay. Det er det. 7, så er du op på 70, 80, 90 og 100. Tak. Skal du have en pose at have det i? Ja, tak. Det store indkøb, du har klaret der. Ja. Ja.
synes, det er en sjov opgave. Er det i matematik, I har fået den opgave? Nej. Og hvem skal du så hjælpe at sælge til? Den der, hvor du så farmor på, tænker jeg vil prøve at se, om jeg kan få til min farmor. Ja, god idé. Ja, den der tror jeg også, jeg vil prøve at se, om jeg kan sælge til min farmor. Og hvis jeg ikke kan det, så kender jeg ikke andre, der vil have den. Ja. Så må vi håbe. Naboens kone. Ja. Ja, hvis hun er sød og rar. Ja. Hvis du så vil skrive, hvor jeg kan gå ind og se din lille film. Ja. Ja. Og du din toastret. Mange tak. Held og lykke. Så må du have en god dag. Ja, tak i lige måde. Det var godt. Hej. Hej. Så lige lidt med kameramand. Så har vi også på ret lang tid herinde. Det var ret fint, hun pakkede det ind i det der, for det ikke gik i stykker. Ja, det er altid noget, hun har fået besked på, men jeg synes faktisk, hun var ret sød. Hende der Anne der. Det er bare sådan en total gangster, sådan bare i, skal du have test med AK eller hvad? Sidst derhjemme. Woo! Ja, så er vi kommet hjem simpelthen, og nu vil jeg lige se, hvad vi har købt. Vi skal lige være lidt på plads, for der er jo glas og sådan noget. Den er helt glemt, jeg havde købt en flamingo-ting. Den tænker jeg godt, vi kunne få mere end 3 kroner for min søster af. Nej, okay, man kunne ikke se den på kameraet. Nej, det kunne man ikke. Der. Så havde vi glas her, der lige blev pakket meget. Lige så fint den. Det var meget fint. Pæn af dem, det har jeg også sagt til farmor. Jeg ved, hvem jeg skal sælge den til. Måske min... Og det lige er faktisk sådan en halv hjerte. Vi skal se. Okay, men har vi købt sådan en børnebog her, og en pigsbog med Paddington. Den tænker jeg godt, jeg kunne... det er faktisk meget fint. Paddington. Jeg elsker Paddington. Nå, den kunne vi have forsolgt til min lillebror. Den her kunne vi måske forsolgt til min søster Victoria. Og hvad er det her, jeg har købt? Skal vi lige gætte? Det er... Jeg kan ikke gætte det. Nå, det er den der babuskedukke. Ej, det er ikke en babuskedukke. Det er den der dukketing her. Den er fin. Og så sidst, men ikke mindst. Den her. Den tror jeg ikke, vi kan få solgt. Men bare så ved det, hvis der er nogle ting, vi ikke kan få solgt, så enten sætter jeg dem til genbrug igen, eller så er det sikkert noget, jeg selv kan bruge. For eksempel den her. Kan jeg sælge alt det her? I alt har jeg købt for 63 kroner. Jeg fik 37 kroner. Wow, fedt. Det kan køre. Jamen tilbage. Og jeg skal sælge det her for over 63, ellers skylder jeg min far 100 kroner. Men for at solgt for over 63, så må jeg beholde alle pengene. Det står fremme der. Jeg holder lige over for nummeret. Jeg har sendt hende billedet af køben. Så må vi se, hvad hun siger til den. Jeg ringer nu. Farmor her. Hej farmor. Jeg har sendt dig et billede af en kop. Vil du købe den af mig for cirka 10 kroner? Jeg vil gerne give 50 kroner for den, Mads. Fedt. Tusind tak. Ja, hej. Hej. What? Vi har fået 50 kroner for den her. Vi har allerede næsten tjent det. 64, vi skal bare have tjent 13 kroner mere. Det får vi snilt tjent. Nå, lad os se om der er andre. Vi hopper udenfor her igen. Jeg har lidt forskellige ting med i posen igen. Her, for nu tænker jeg lige, at vi hopper ned til min mor. Vi går ned til min mor, og så må vi se, om hun vil købe noget. Nogle af de her ting. Eller min søster og sådan noget der. Jeg ved også, min søster jeg har lige snakket med hende. Hun vil i hvert fald godt give 5 kroner i hvert fald. Hedder det, for den der flamingo-ting, der kun kostede 3. Lige meget hvad i hvert fald. Vi er virkelig, som er absurd, virkelig tæt på. Og venbror og min farmor var virkelig sød at give 50 kroner for den. Jeg havde bare tænkt 10 kroner. Det havde jeg blevet virkelig glad for. Med 50 kroner. Og så håber jeg bare, at vi kan sælge pixiebøger og sådan noget der også. Nå, det må vi håbe. Nå, vi ses derhenne. Den her gade, jeg filmer ikke lige en. Så nu går vi her, og så sætter vi posen der. Banker vi lige på. Der vil vi have fokus der. Hej Laust. Hej Laust. Og så kunne du med dig. Atsjo. Det var lige huddyr. Hvad så, unge mand? Jeg tænkte på, om du vil købe forskellige ting. Kan du holde det her? Ja, det kan jeg i hvert fald. Hvad vej skal den pege? På dig? Ja, tak. Fedt nok.
Hvad vil du for den her? Ved du hvad? Det kan du få en 10'er for, du. Værsgo. Skal vi lave bytteren? Det kan jeg næsten kun finde ud af. Her. Sindssygt. Så fik jeg lige en 10'er til. Ja, tak. Så tænker jeg faktisk næsten, vi har nået målet, ikke venner? Nu mangler vi en pizzabowl. Ja, tak. Var det en 5'er for den? Hold da kæft. Det sidste ting, Ja. det er pakke den her. I følger ved godt derude, hvad det er. Det er den her. Ja, tak. En flamingo-ting. Den skal vi da have. Jeg har taget med en, men vi giver 5 for den. Ved du, jeg har lige her. Et stykke 5'er. Fremragende. Vi giver 5 for den. Og så skal vi hjem og regne på, hvad det giver. Ses. Succes, Heli. Wow. Det var jo egentlig kæmpe succes. Pæk lige ned en trappe der. Bum, yeah. Yes, jeg tror faktisk allerede, vi har sagt jer den. Nej, jeg har alle pengene. Vel, det har jeg. Dam. Okay, jeg har alle pengene, ikke? Så jeg tror faktisk allerede, vi har over. Ja, det har vi egentlig. Jeg har fået en idé. Jeg ved godt, jeg sagde, at vi bare skulle stoppe nu, men ved du hvad? Vi ringer lige til Sebastian. Skal vi gøre det? Så håber vi, han tager den. Hej. Det er YouTube, altså. Hvad så? Jeg tænkte på, om du vil købe sådan en her. En isbjørn? Ja. Ja. Jamen, hvad skal den koste? 10 kroner eller sådan noget. 10 kroner? Synes du ikke, det er for billigt? Jeg er lidt ligeglad. 10 kroner, det er det, du skal bruge. 20 kroner, så skal jeg have den. Okay. Jeg har også den her. Ja, den er ikke lige mig. Okay. Den er heller ikke lige forventet. Så den her vil du godt have for 20? Ja, jeg vil gerne give 20 kroner for den der. Fedt. Yes. Den får du. Jamen, det er bare i orden. Ja. Så forventer jeg også, at du kommer med den på det. Ja. Snakkes ved. Hej. Det gør vi. Hey. Yes, vi nåede målet. Seriøst. Hvor meget har vi? Vi har 50, så har vi 10, 20. Det her, det er sådan de byttepenge, vi fik. Men det, vi har tjent, det fjerner ikke helt øjnene for det der. Men det her, det er det, vi har tjent. Vi har tjent 50 plus, er det en 10'er? Det er 60, og så plus 20, 60. Så går der 60. 70, 80. Og så 90 kroner har vi simpelthen tjent. Vi fik ikke solgt den her uhyggelige dukke. Ja, det er ikke her. Og vi fik heller ikke solgt den her. Jeg tænker, den her kan jeg godt selv beholde. Den her, den tænker jeg, vi sætter ikke smider med den, men vi sætter den tilbage. Så vi har simpelthen tjent 127 kroner, eller egentlig bare 27. Men vi fik jo 100 kroner af min far, det var jo mine penge. Så egentlig har jeg tjent 127. Fordi jeg har tjent lidt over det der, fordi også byttepengene, så ja, jeg har tjent 127. Husk at lade subscribe til min næste video. Hej. Subscribe to my smile. 100 subs! Subscribe.